Hej! Boop! Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er 100 år siden jeg sidst har lavet en video, som jeg vil lave i dag. Jeg har nemlig tænkt at lave en lille vlog fra i dag. Jeg tror med jer, at vi skal ned og springe. Det er en lille smule anderledes lige for tiden, fordi at jeg, som I nok ved, ikke er helt på toppen og er ved at prøve at stabilisere mig selv med noget medicin og sådan nogle ting, for jeg har fået en sygdom. Som gør, at jeg lige nu ikke har helt så meget overskud og bøvler lidt med kroppen. Men jeg synes, det kunne være lidt fedt for jer ligesom at komme med og se, hvad det er, vi laver, når jeg har overskud til at ride. Og Atom, han har været reddet nok i den her uge til, at vi kan springe. Så det er mega fedt. Vi skal ned og sætte en bane op. Det bliver stille og roligt. Og så håber jeg, at I vil synes, det er hyggeligt at følge med. Vi tager det stille og roligt og tager det, jeg kan holde til. Og så har jeg heldigvis min mor med, som kan hjælpe. Hun er mega god til ligesom at lave alle de praktiske ting. Så det er mega godt. Det er lidt dumt, fordi hver gang... Så jeg har sådan en note med, hvad Toms afstand er. Og hver gang så glemmer jeg det, fordi jeg rykker altid lige en my. Og så glemmer jeg, hvor meget jeg rykker. Vi har fået sat en bane op. Faktisk en mega fin bane, hvor der er en okse derovre. Så har vi en kombination her, hvor der er et glasspring mellem og så til en okse. Og så har jeg lavet en lodret derovre, som så lige er i kryds nu. Fordi at jeg gerne vil starte ud med, at jeg har et opvarmningsspring, så at vi lige kan starte med det, så at vi ikke starter ud med alt for højt. Så jeg er allerede træt nu, så nu skal vi ind og strille Atom. Nej, så træt er jeg ikke. Jeg skal bare lige ned og sidde lidt, og så skal han strilles, have bemer, og så skal vi ud og springe. Så, kan du med ud? Nej. Vi lyder hot i dag. Nej, du er bare sulten, jeg kan godt se det på dig. Der var på et tidspunkt, hvor jeg slet ikke kunne strille ham, fordi jeg ikke havde kræfterne. Ja. Det kan jeg sige ikke engang nu. Vi går fremad. Ja, du havde ingen kræfter til at stille. Jeg kunne ikke engang, altså jeg ville ikke kunne strille det her væk, fordi det sad for stramt. Det sad for stramt. Godt. Du smitter Atom. Are we ready? Eddie. Ja, det tror jeg. Det kan nok godt passe. Vi har fået varmet lidt op. Bare lidt trav og lidt galop. Jeg varmer ikke så vanvittigt meget op, når jeg lige skal springe. Fordi at jeg gerne vil have, at han har energi, især nu, når han ikke er så god form. Så nu vil jeg tage lidt fodspring på gangen. Og så tænker jeg lige, at vi skal have testet afstand og så videre, om det hele det passer. Og så skal vi ellers bare i gang. Det jeg kommer til at fokusere på i dag, det er meget sådan at få et flow på hele rundt på banen, se om vi kan ramme afstandene, og så vil jeg gerne fokusere lidt på mig selv, hvordan jeg sidder, sådan at jeg måske ikke sådan flyver så meget rundt. Det er en lille smule svært nu, fordi at jeg ikke har helt så mange kræfter, jeg har allerede sidestik efter opvarmning, så det er en lille smule svært nu, men jeg vil gerne lige prøve at fokusere lidt på det i dag og se om jeg kan sidde lidt mere roligt med mine ben hen over springen og sådan være lidt mere en støtte for ham, så det er også nemmere for ham, at han kan springe. Han er nemlig ret afhængig af sin rytter, når man springer. Jeg ved ikke, hvor meget man kan høre på det, så det er ret meget faktisk, så det kan godt være, at det er lidt irriterende. Jeg kan sagtens høre dig. Ja, jeg vil høre dig igennem kameraet. Tom, han er gået i sæk. Jeg har lige et spørgsmål til dig. Ja, hvad nu? Er du bare tyk, eller har du en vest på?
tænkte, om jeg skulle sige det, der jeg tog den på. Jeg fik engang et spørgsmål på Instagram, om jeg var tyk, eller om jeg bare havde læst på. Det ved jeg ikke, hvad ligner det. Ja. Det ligner en talentledning, men jeg kan ikke holde den siden på. Han slinger lidt. Jeg skal lige være lidt mere på med benene. Det er fint. Ja. Han er en lille smule slinger, så jeg skal lige være lidt opmærksom på, at jeg skal være sikker på, hvilket spring jeg rider på. Ja, du skal have fokus, AK. Det er det, det handler om. Det tror jeg også, det var. Er det hårdt, Basse? Det kan bare lige være lidt også på højre skulder, for den skyder han meget på den her volde. Se, han trænger helt ud. Prøv lige igen, hvor jeg ikke har så meget fat. Ja. Det er lige lidt med at genere ham for meget. Ja, det er ikke sådan. Det skal ikke helt så godt, vel? Han mangler lige lidt sådan. Han mangler lidt power. Ja. Lige har været lidt i ham. Så, det var da fint. Den passede da perfekt. Det var da så flot. Til at starte med, så kunne jeg bare lige starte med okse. Lodret. Skråt igennem. Okse. Og så lige starte ud med det. Lille bane på 4 spring. Ja. 5 spring. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Det var da super fint. Det var da så fint. Der var da også fint tempo i, synes jeg. Ja. Og han gør det jo bare. Ja, ja. Det kom lidt tæt der. Ja. Men det var okay. Må jeg godt sige noget? Ja. Du skal lige have lidt mere styr på tilridningen til den der, hvis ikke du ved det selv. Det er som om, at du snider du hjørnet eller et eller andet, så du får for lidt. Jeg gjorde det. Fordi sidste gang, der redde jeg lidt længere ud. Og så har han meget lang tid, hvor han rider lige på. Ja. Og så laver han den der, så jeg prøvede lige at se, om det ville hjælpe. Og snide lidt hjørnet. Kom lidt mere skæv på. Ja. Men det kan være, at jeg prøver at ride mere sådan... helt lige ud, og så prøver... Afstanden passede i hvert fald ikke den her gang, fordi du snød... Nej, nej. Godt. Det gjorde den ikke. Men måske du lige skal prøve at revidere det. Ja, og så vil jeg gerne have mere tempo på her. Han ja. Har lige lidt tempo. Ja. Ja, det gør han. Han fik tempo på her til sidst. Han trækker på det. Ja. Også på den her. Ja, men han trækker på den der, så holder du ham igen. Det bliver afstanden ikke passet. Okay. Hvis jeg havde ladet ham løbe, så blev den for lang. Ja. Det der var jeg ikke er klog nok. Og det er også okay. Det er fint.
Men det er godt, du siger, at du får mig til at tænke. Ja. Du får mig til at tænke, okay, men hvorfor tog jeg egentlig fat i ham? Ja. Så det, nogle gange, så gør jeg det bare for at gøre det. Ja, så det er faktisk udviklingen, når jeg siger noget til dig. Ja. Så det udvikler dig, jeg siger noget. Ja. Eller får dig til at tænke over det. Men vi skal godt nok lige have en pause. Jeg er helt ristet allerede. Skal jeg hente noget vand? Ja, vil du hente noget drusukker også? Ja. Ej. Så har vi lige en skridt pause. Ej, det passede faktisk okay. De kan ligge langt der. Ja, det tror jeg. Den var god. Den var mega god. Ej, nej, nej, det går ikke. Hvad var det? Hvad var det? Jeg blev jagtet af en vips. Det var afstanden, der ikke passede. Så missede han den. Ja, det var synd. Ja. Træls oplevelse, var Basse? Vi prøver lige igen. Jeg skal lige hænge den op, jo. Jeg har altså ikke nerver til det. Nej, nej. Jeg blev da siddende. Ja, ja. Hvorfor? Fordi jeg vidste, at hvis han var hoppet, så var han landet ned i det. Nå. Kunne jeg mærke for ham. Så det var ikke ham, der stoppede? Nej. Skal jeg sætte det lidt ned? Ja, jeg synes, du skal sætte den der ned. Ja. Status? Status er, jeg redder for dårligt. Okay, så er det måske dig, der skal tage dig sammen nu. Vil du sætte et par ord på det? Eller så skal jeg lige prøve at tage den der. Vigtig! Skal jeg sætte den lidt mere ned? Så skal jeg sætte det helt ned, sådan at han bare lige får en god oplevelse, fordi han tager ikke nu. Nej. Så vi kan bare sætte det helt ned, sådan at han, det er overskueligt for ham. Og så kan det være, at man kan tage det hul op igen, og så er det. Sådan går det også nogle gange. Ja. Og det er også det der med, at der er også en bagside. Altså, det er ikke altid det hele. Altså, nej, du er god til at vide. Altså, det er egentlig gået fint i dag indtil videre. Men jeg tror, at det der med, at han mangler mig i dag. Ja. Han har brug for, at jeg lige er der ekstra, fordi han ikke selv er selvkørende i dag. Det kan jeg mærke på, om han lige har sådan, altså... Og når jeg så ikke er 100%, fordi jeg stadig er påvirket af min krop og sådan ting, så skal der bare ikke særlig meget til. Og når han så får to dårlige oplevelser, så afler det for os begge to. Og så er han bare sensitiv på det område? Han er sygt sensitiv. Det er han bare, og det skal jeg bare acceptere. Også fordi du kunne se, hvor fint han sprang den der. Fordi at den har han ikke haft sådan en dårlig association med. Nej. Så nu prøver vi lige at sætte det helt ned. Så er det overskueligt også, at hvis han kikser afstanden, så gør det ikke noget, fordi han godt kan have kapaciteten til at springe over det. Ja, vi sætter ned. Og så skal vi lige have en skridt pause på to, fordi jeg er godt nok ved at være... Hvad sted? Er det ikke også det ved at være det sidste, vi gør så? Jo, han skal ikke så meget mere. Han skal bare lige have en god oplevelse. Så prøver vi lige igen, hvor det er sat helt ned. Eller, det er i hvert fald lavere, end da vi startede. Så han lige får en god afslutning. Han føler, at det er overskueligt. Ja. Jeg kan overhovedet ikke sidde fast på ham lige nu. Nej. Jeg har slet ikke kraft på det. Jeg flyver rundt. Men jeg tror måske også, den hænger ved dig. Ej, styr på det! Rigtig! Nogle gange har man bare nogle mega gode springtræninger, og nogle gange har man nogle mindre gode springtræninger. Og det er jo ikke... noget. Ja. Om vi burde fjerne den der. Ja. Og bare ride igennem og tage den der. Ja, altså bare tage den der. Ja. Ja, yeah, det er fint. Ja. Ja. Det var det spring der. Mm. Det
hvor meget, at fordi jeg synes jo, det jeg havde fokus på fra starten af, det fungerede virkelig godt, og vi fik en masse gode spring, og han var sådan godt flow, manglede noget energi og sådan ting. Så fik vi en dårlig afstand, som avlede, som sætter sig, avlede. Og så sætter det sig mere og mere og mere i begge to. Ja, i begge to. Ja. Snart vi går på den der, ingenting. Nej. Så altså, mega lærerig træning i dag, vil jeg sige. Vi er begge to meget trætte nu. Men du skal også huske, at det du også tænker og mærker, det går direkte ned i to. Det gør det. Og det er jo også tydeligt, at jeg stadig ikke er der 100%, og så kan jeg ikke bede ham om at være der 100%. Men jeg synes da, I var gode. Jeg synes, vi var mega gode. Altså, det synes jeg også, vi var. Ja, vi har da, altså alle træninger er jo ikke, altså det er jo også det her, der er fedt. Altså, at man ikke over. Altså nogle gange, så synes jeg også, man ser på de sociale medier, alt er bare så perfekt. Man lægger kun den perfekte runde op. Man lægger kun det der op perfekt. Jeg synes faktisk, men det er også det, jeg siger, at det er faktisk en meget lærerig træning i dag. Fordi at jeg burde måske have været bedre til at sige, okay, det er ikke i dag, vi skal øve det. Eller det er ikke i dag, vi skal udfordre det. Men nogle gange, så kan man godt lige blive sådan mere, vil have mere, fordi det går godt. Men han plejer også at være sindssygt god på kombinationer. Han plejer aldrig at lave det der. Men det er heller ikke, det er også længe, som vi har haft en squat igennem. Ja, så du fjerner jo støtten fra den ene lange side, ikke også på ham. Men jeg synes, at han sprang sygt godt i starten. Ja. Altså der fungerede det bare. Og så fik vi den dårlige afstand der. Og så mister han selvtilliden, og så kan jeg ikke være der nok for og ham. Så kan man måske sige, hvis man skal træne det her en anden gang med, at oksen skal, eller den her kombination skal stå i midten, hvor han ligesom er lidt alene om det hele, så skal man måske ikke have så meget højde på, så skal han bare have noget flow i det. Ja, så er det sådan noget max 75. Ja, ja. Så. Nå, men altså, alt i alt mega god træning, så nu er han fuldstændig våd og sved, jeg er våd og sved, så vil vi skride af. Ja.